I den her video vil jeg vise, hvordan man kan få tegnet to boksplot i den samme figur. Og som et eksempel har jeg her to cykelhold, der har deltaget i et cykelløb. Og her står hold A's tider i minutter og hold B's tider i minutter. Og det vi så gør, det er, at vi går ind i et lister- og regneark-vindue, og så taster vi de her tal ind i to lister. Så det gør jeg nu. Så jeg indsætter altså lister og regneark. Og så kan jeg jo skrive hold A. Husk underscore og ikke mellemrum. Og hold B. Sådan. Så skal vi bare have tiderne skrevet ind. Sådan. Så fik jeg tastet alle tallene ind. Og nu kunne jeg selvfølgelig lave en statistisk analyse af hold A og bagefter hold B. Det kan der godt være plads til her. Men det behøver jeg sådan set ikke for at tegne et boksplot. Så jeg deler siden op her, så der er plads, og jeg kan faktisk se, der kan jeg faktisk få lov til lige at rulle den her op, fordi den behøver ikke fylde så meget. Hernede, der tilføjer jeg så et diagram og statistik. Og så tilføjer jeg først den ene variabel, hold A. Og så skal jeg have tilføjet den anden også. Så nu højreklikker jeg hernede, fordi så kan jeg få lov til at tilføje en x-variabel. Jeg kan også få lov til at fjerne en, men det er jeg jo ikke interesseret i nu. Sådan der. Og så skal jeg lige vælge, at den næste skal være hold B. Sådan. Og så har jeg faktisk to prikdiagrammer for de to hold. Og jeg vil hellere lave det til et boksplot. Det var det, jeg ville. Så jeg højreklikker og vælger boksplot. Sådan. Og hvis man ikke synes om farverne, jamen så kan man gå ind og højreklikke her og vælge en anden farve. Det kan for eksempel være en gul måske. Sådan. Og så har jeg jo så de to holds boksplot tegnet sammen. Nogle gange er det også en god ting at få tegnet ind, hvor middelværdien er henne. Og det kan jeg faktisk også godt, hvis nu jeg vil have tegnet den ind her for hold A, så går jeg lige ind i værktøjskassen her. Det vigtige er, at jeg står her i diagramvinduet og vælger undersøge data, plot, værdi. Så V1, det står for værdi 1. Nu kunne jeg bare her skrive middelværdien, hvis jeg kendte den, men nu har jeg jo altså ikke lige regnet den ud. Så jeg skriver min, det er middelværdi. Og middelværdien er hvad? Ja, det er af hold A. Sådan. Og så bliver der tegnet en streg her, fordi middelværdien, middeltallet, gennemsnittet kalder vi det også, er 131. Så den placerer sig her i 131. Så jeg kan se, at middelværdien er 131, og medianen, den er 24,5. Så middelværdien står jo klart til højre for medianen, så det her er altså et eksempel. Vores datasæt for hold A, det er altså et eksempel på et højere skævt datasæt. Jeg kan også godt tilføje middelværdien for det andet hold her. Så går jeg på samme måde ind og siger undersøg data, plot værdi, og nu skal det så være min for hold B. Og så kommer den her, og der kan vi se, at middelværdi og median for hold B er meget tæt på hinanden. Så det er nærmest et symmetrisk datasæt hernede. Ja, så det var lidt om, hvordan man kan tegne to boksplot i samme figur, og hvordan man også lige kan få indtegnet middeltallet på sit boksplot.